ABC for Mental Sundhed er en forskningsbaseret mental sundhedsfremmeindsats. Den handler om at fremme muligheden for at være en del af fællesskab, og derfor samarbejder vi med organisationer, foreninger og kommuner. Derudover er der en oplysningsdel, der handler om at gøre folk opmærksomme på, at det er lige så vigtigt, at vi gør noget for vores mentale sundhed, som det er, at vi gør noget for vores fysiske sundhed. Og det er så let som ABC. A. Gør noget aktivt. B. Gør noget sammen. C. Gør noget meningsfuldt. Forskning viser, at det især er det at være en del af et fællesskab, der er afgørende for mental sundhed. Så i forbindelse med lanceringen af ABC for Mental Sundhed har vi været ude og finde forskellige eksempler på fællesskaber, og vi har fotograferet dem til brug for kampagnen. Så gør noget aktivt, gør noget sammen og gør noget meningsfuldt. Det er ABC for Mental Sundhed.